Velkommen til Mazurka 2019, video 13. I dag skal vi danse finsk polka mazurka, og vi danser det i 3 trin. Det første trin, udgangspunktet er vores polkat, som vi har danset en del gange. Det vil sige til siden samle drej, altså en slags polkatrin i valsetakt. Vi viser det lige en tur rundt til musik. Ja. Se, når man laver det her, så har man brug for den her teknik med. Når man fletter fødderne, så har man bagud på sit venstre trin. Det gør jeg som herre nu, så vi siger til siden samle bagud. Drej. Damen går frem. Nu er det omvendt. Nu går herren frem. Og når man har sit fremadtrin på højre fod imellem partnerens ben, både herre og dame, så må man gerne have hælen først. Ikke voldsomt, men gerne hælen først. 1, 2, 3, drej. Altså hælen ind, så man ruller op på forfoden i drejet. Ja. Nu, når vi danser den næste trin, så danser vi polkatten igen, men vi lægger et lille løft ind, samtidig med at vi drejer. Det ser sådan her ud. Og hvis I nu kiggede efter den her hæl på højrefødderne, så er det jo ikke sådan her, man gør. Det er næsten ikke til at mærke, men når man får hælen rigtigt med, så mærker man, at man får den her energi af at kan rulle fra bagfoden op på forfoden i drejet. Se, nu sætter vi ikke nok bare med et lille løft. Nu sætter vi et hop på. Vi har jo hidtil haft det sådan, at vi siger 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Og nu skal vi bruge og også, så vi lander efter hoppet på og, altså 3 og inden etten, så vi siger 1, 2, 3, og 1, 2, 3, og 1, 2, 3, og 1, 2, 3. Så man lander altså på 3 og. Prøv at se efter, når vi danser det næste med musik til. 1, 2, 3, og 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 ja. Se, de 2 vigtige ting er, at man stadigvæk har sin sideværsbevægelse, at det er en sidelæns polkabevægelse først, og det andet er, at man har sin vægt en lille smule tilbage, så man kommer til at lande på bagfoden, inden man går i gang med et slag. Hvis man gerne vil se det igen, kan man jo spole tilbage og kigge en gang til. Tak for i dag, og god fornøjelse.